Nu er du gået i gang med opdatere. Det er den selv. Opdatere, sådan. Den er selv gået i gang med at opdatere. Ja, men jeg vil ikke sige opdatere, jeg vil sige opdage. Og nu skal du ikke være stille, Camilla. Læg din mund. Ja, det synes jeg, du siger. I'm staring at you. For helvede, mand, Frederik. Skrid, Frederik. Bare stå og filmer. Hygger med Camilla. Hvis du skal hilse, så lad være med at hilse igen. Nej, jeg er ikke sur. Kun lidt. Kun lidt? En Du er inde i ikke det der pink. Facebook. Nej. Hov? Det var du god til. Det er mig, den ting er. Ja, det er hende. Hun er tingen. Det er Camilla, og det er mig. Det der, det sejrer, det sejrer. Og det er din ting. Det er det. Sej. Pænt. Det er de kloge, der er grimmest. Grim og grimmest. Gider du lige? Det er de kloge, der er grimmest. Altså sådan er det bare. Altså. Ja. Nej. Jo. Emma Watson. Er hun grim? Hun er korthåret, hun må ikke være spille over der. Hov, det var ikke. Sådan der. Farvel ting. Så var det hoved. Nå. Se min citronlaks, du har. Duk. Ej, det skal jeg ikke. Det kan du få. Ja, gerne. Nu ser jeg. Den der vej. Den allerste dejligste ven. Nej, prøv at se her. Prøv at kigge her. Så sådan. Jeg vil gerne se det. Hvor keder vi os til det. Det er det helt vildt. Jeg stikker en hånd gennem hendes hoved. Du vil jo være bange for at sige noget andet. Hvem skal? Nej, jeg tror du er Frederik. Ja. Ej, det tænker jeg. Nå, så kan han ikke svare efter den der. Lad ham om det. Nej, du må ikke. Hvad er det her? Hov. Der gik den så med stå.